var en rigtig stor oplevelse i Dubai at blive udtaget til det. Og det var også en fed oplevelse, men at komme med her, hvor vi i Polen, hvor vi er rykket op i Superliga-truppen, er lidt noget andet, hvor vi mere og mere spiller for en plads på at komme med i truppen, frem for bare at være med. Og ja, vi kæmper begge to for selvfølgelig at komme med i truppen til kampene i Superligaen, og bare komme mere og mere ind under holdet. Jamen, der er i hvert fald ingen tvivl om, vi er nede af Slovakiet. Jeg tror, det er lige meget, om vi så startede ind og lavede 5 mål per sæson, så skulle vi nok stadigvæk slippe alle de bolde ind. Men det er jo sådan, det er, og det må vi bare tage med os. Altså, der er ikke andet at gøre. Altså, jeg kunne godt forestille mig, at Polde eller de andre, de ville blive pisse sure, hvis vi kom ud med nogen meget mere professionel. Altså, både på og uden for banen, og så egentlig også truppens harmoni på en eller anden måde. Altså, det harmonerer rigtig godt, og alle snakker fint med alle, og der er ikke nogen, der bare går for sig selv. Det er et rigtig, rigtig godt sammenhold, synes jeg. Træningsniveauet er mega højt, og spillerne er bare så sindssygt gode, og trænerne er dygtige, og der er, jeg ved ikke, hvor mange fysioterapeuter og massører med, så det er rigtig professionelt, og det gør bare sådan forudsætninger for at præstere rigtig gode, og ja, det er sgu egentlig bare sjovt at være med. Det ved jeg ikke, så vil jeg nok bo sammen med Scholz. Han er sgu en sjov fætter, og sådan med på den værste, og vi hele tiden gerne drille en og sådan noget. Ja, så kan man selvfølgelig også lære meget af en erfaren spiller, der har været i udlandet, og kan, jeg ved ikke, 4-5 sprog og sådan noget. Men jeg har nok taget Mads Dør. Jeg synes, han er rigtig fin til at hjælpe os, og så er der meget krudt i ham, og egentlig bare super god til at hjælpe os unge, synes jeg. Og der, vi kan tage meget lære af ham, for han er jo ikke så gammel, så han har også gået igennem de ting, vi skal gå igennem nu, og dertil synes jeg, han er god til at lære os. Nicolas, han kom til FC Midtjylland i uge 14, hvor jeg allerede havde været der i 2-3 år. Da han kom, der var det sådan faktisk, at vi begge to spillede højre kant. Så vi talte ikke sammen det første halve år. Og jeg tror ikke, vi talte sammen i så lang tid. Men så mere og mere, hvor vi kom ind i parallelklasse og ind i 9. klasse på Sønderhøjskolen, så begyndte vi at snakke sammen mere og mere. Og blev ellers bare gode venner, og så på efterskolen, så blev vi bare endnu bedre venner, og så har vi været det lige siden. Det betyder det, at der er en, der er samme sted. En, der kan sætte sig ind i de ting, som man selv går igennem. Så mange af mine venner i Horsens, de forstår ikke tit, hvorfor skal det ene, og hvorfor skal det andet. For det kunne simpelthen være en fest, hvorfor jeg ikke tager med. Og så kan jeg selvfølgelig snakke med Gustav om det, så kan vi sådan klage lidt over det, men det er jo bare sådan, lige vi er som fodboldspiller, og det synes jeg er super fedt, og så har vi det altid sjovt sammen.